Kære lyttere, jeg er Sæmund den Vise fra det nordlige Island. Som ung rejste jeg ud i verden, hvor jeg fik kendskab til fremmed kunst og kultur. I Frankrig lærte jeg mig latin. Efter i nogle år at have studeret alle de videnskabelige skrifter, blev jeg en forsker og en litterat. Min dygtighed gjorde mig kendt, og jeg blev udset til at drage hjem til Island for at præge den nye religion. Hjemme i Island stod jeg igen midt i det landskab, jeg kendte så godt. Bjergene, fjordene, nordlyset, den voldsomme blæst, årstidernes skiften, og jeg stiftede endnu en gang bekendtskab med mine landsmænds nordiske gudeværk. Hør mig, Vølve. Nu skal du tale. Jeg adspørger dig. Du skal svare mig nu. Hvad vil I vide? Vi vil I mig friste. Vel ved jeg, Odin, hvor du skjulte øje. Svar mig, Vølve. Jeg spørger på ny. Du skal lyde mit ord. Hør mig alle, hellige slægter, store og små, sønner af Heimdall. Valgfader vil du, at jeg skal fortælle om mændenes frasagn første mindes.